og velkommen til introduktionsvideoen til kapsaven. Når man skal arbejde med at anvende en kapsav, så skal man huske at læse sin brugervejledning først og få introduktionen af saven og af måden at anvende den på af en ansvarlig faglærer. Brugeren skal altid anvende følgende sikkerhedsudstyr: høreværn, sikkerhedsbriller og sikkerhedssko. Vi arbejder ikke med handsker. Maskinen må kun betjenes af en person ad gangen. Brugeren må ikke være påvirket af alkohol eller medicin eller lignende. Der skal altid være ryddeligt omkring vores sav. Der må ikke ligge træ ved gulvet, så vi kan rende og snuble over det. Og man skal altid kontrollere, om kabler og ledninger og den slags ting er monteret korrekt. Saven må ikke bruges, hvis der er overgang i vores ledninger. Så det skal vi også lige have kontrolleret. Kontroller altid, om spaltekniven er intakt, og om skærmen er i lavest mulig position. Vi kan starte på maskinen, og hvis der går noget galt, så skal vi anvende vores nødstop. Vi skærer stille og roligt med saven og hugger ikke igennem træet. Vi begynder at kontrollere vores maskine. Vi kigger på skærmen, om den kan køre op og ned i de ønskede positioner, om suget er på, og det er det. Vi kigger på vores klinge, ser om der er de rigtige tænder på, om der er tænder på, om den er sort eller blå, så den er blevet overbelastet. Vi tjekker, om spaltekniven er monteret korrekt. Vi kigger her, om nødstoppe eventuelt virker. Vi trykker det ind igen. Om ledningerne er sat ordentligt i. Og så skal vi se, om der er sug på, eller vi har anvendt vores sug rigtigt, om det ligger der, hvor savsmuldet kommer ned og berører vores flade. Inden man starter sin sav, så skal man anvende sug. Og det hænger herovre på væggen ved siden af. Her er der sit træ af på den korrekte vægt. Der er nødstoppet ud. Starter maskinen. Og hiver stille og roligt, samtidig med man holder, uden at få hænder og fødder i kvinden. Tak for den gang.